God aften. Så er det ved at blive mørkt. Klokken er ikke så meget, der er timer og 8. Lad os skrue for her. Der er en videoserie på over 30 dele, der hedder noget med, at jeg ikke tør at købe en ny gamercomputer på kredit og afdrag eller andet. Det hedder noget med det. Det behøver jeg heller ikke at spekulere på nu, fordi jeg kan slet ikke få noget kredit. Jeg blev afvist. Afviste mit lån på, jeg tror jeg søgte om 6.500 til sådan en gamer, bærbar gamercomputer. Sådan en Intel Core i11, i5, 11. 11. generation. Så blev jeg afvist, så det er fordi jeg gik og troede, at jeg selvfølgelig kunne låne nogle penge, fordi jeg har gået så mange år og betalt 7.000 kroner hver måned. Og det var faktisk et af de steder, jeg har i lån stadigvæk nu, som afviste mig. Som jeg har afdraget over 3 år, så det kan man altså ikke gøre, fordi man har lånt en masse penge før. Så kan man altså ikke automatisk bare få lov til at låne igen, jo. Jeg tror måske også, de har strammet lånet. Men jeg vil lige skrue de der par sendinger for. Nej, så kan jeg lige lave sidste video til den serie. Og så luk på playlist. Og så kopierer jeg de videoer væk fra mit harddisk. Hvis jeg godt tænkte mig en lejlighed på anden sal, når de kommer så lidt højere op første sal, er man så rimelig tæt på jorden der. Og hvis der er lys i lejligheden, og folk kan se sådan rimelig meget ind. Så er højere, hvad man kommer op, og mindre kan folk kigge ind, kan man også lidt ind på anden sal. Men hvis man bor på tredje sal, så kan folk altså ikke kigge ind på gaden, ikke? Hvis man altså ikke lige står ved vinduerne. Nej, jeg så siden er jeg så begyndt på det der projekt, og tænkt på mit PC Historisk Museum, som jeg har på engelsk også. Personally Computer History Museum. Det her er jo en gammel sløv Intel Core i5. Gammel sløv Intel Core i5 8. generation med et GeForce 1050 med 4 GB RAM. Men det er så til en laptop. Man kan ikke sammenligne laptop, bærbare laptop, CPU med desktop. De er altså kraftigere. Det samme er grafikkorten også. Et grafikkort, så sådan en laptop og en stationær desktop er altså ikke det samme. Så jeg tror altså, hvis jeg køber sådan en brugt desktop stationær computer, det kan jeg altså få for 1500, sådan en Acer Aspire i5 7. generation. Og Intel Core i5 7. generation kan man få for 1500 kroner op efter. Og der kan man ofte passe en Intel Core 8. generation, passer i motherboardet der på det der LGA-slot, så man kan putte sådan en en i7 8. generation i. Nej, man kan putte sådan en Intel Core i7 i. I sådan en Acer Aspire i5 7. generation, man kan få 1500. Men så skal man altså også ud og købe den brugt. Sådan en kan jo koste næsten 1000 kroner eller sådan. Sådan en kan altså koste 1000 kroner brugt, sådan en i7. 8. generation, hvis man kan finde den på blå vis. Så, og så kan man putte sådan et GeForce 1070 grafikkort, eller 1080 med 8 GB RAM i, så tror jeg, at det vil være noget kraftigere end den der. Så kan jeg gøre American Try XL, det bliver ikke sådan sindssygt kraftigt. Det bliver nok noget kraftigere, man kan også putte 16 GB RAM i, eller putte 32 GB RAM i. Et sådan nogle DDR frem, man kan købe sådan nogle 4 brugte klodser, sådan nogle 8 GB klodser. Få købt 4 af dem, det er jo så 32. Man kan også købe 2 på 16 og sådan, men det er så nok dyre, og man kan købe sådan nogle, der sælger deres gamle RAM, jo, men de skal jo passe i hastigheden i hvert fald. Og så er det også med slot. Det er sådan, jeg skal lære det med tiden. Jeg har ikke rodet med det jo. Og der er noget, der hedder 240 pins dim og 200 dims og alt muligt.
Så de skal også passe i, i selve de der ramslots der. Så det må jeg finde ud af. Jeg kommer sikkert også til at købe noget forkert, som ikke passer sådan. Men jeg tænkte på, at jeg kunne købe nogle gamle gamer motherboard også, så jeg kunne sidde og kigge på sådan nogle gamle gamer motherboard, hvor der sidder CPU og RAM på også. De virker vel stadigvæk nogle af dem der. Så kan man, skal man bare have en strømforsyning, sætte strøm til, og en harddisk. Nej, jeg ser på nogle YouTube-kanaler, som tester sådan nogle PC-computer. De har sådan nogle, hvor de bare har motherboardet ligger der med grafikkort, hvor det ikke sidder i kassen, hvor de bare, jeg tror bare det kabinet, der ligger nede, så tager de strømmen fra strømforsyningen. Så er de motherboardet bare liggende og sat harddisken til, så man kan filme, når grafikkortet kører sådan noget. Man kan ikke se så meget, når det bare sidder i NIO. Så man kan godt lave noget med et eller andet kabinet, man har en strømforsyning. Og så har man et løst motherboard, hvor man sætter forskellige motherboard til. Og harddisk med et eller andet styresystem, det kan boote op jo, skal man nok have. Forskellige styresystemer og sådan noget. Hvordan man gør det, det ved jeg ikke. Nej, harddisk klart, kan jo selvfølgelig også sidde inde i. Man kan have sådan en analog harddisk med Windows 7 i. Og så kan man have SSD også med en Windows 10, så man kan bare bytte om, hvilken den skal boote op på. Men jeg mangler viden om sådan nogle ting, men det var sådan noget, jeg kunne lære. Så jeg skal i hvert fald have sådan en rigtig god gamercomputer. Jeg har lige lavet en computer på dansk, om hvad jeg sådan kunne huske med computer og teknologi i 1980'erne. Jeg vil lige se, at jeg er færdig der. Det var så 14 minutter nu. Så men jeg behøver sikkert spekulere på. At jeg kan få kredit på computer. Det kan jeg så ikke, for jeg kan ikke få noget kredit. Nu har jeg åbner forkert noget Elgiganten. Det her er ikke reklame for Elgiganten. Det er bare der, jeg kigger. De har nogle gode priser der tit. Det er jo en kæmpe kæde, så de har nogle rigtig gode priser. Så jeg tror Elgiganten er dem, der har noget med der er nok noget af de laveste priser på nogle ting. Men der er også alt det der Power.dk og sådan noget, der er alle mulige andre, det ved jeg godt. Men kigger lige på det her. De har de mærker, og de har Acer, Asus og MSI og sådan noget. Og HP og sådan noget. Så, men jeg har faktisk lige en lille smule over 4.000 kroner på min kassekredit nu. Kunne godt købe den der nu i aften, sådan en. Lappe gør det så ikke, fordi så vil jeg miste de der. Jeg vil miste de der, ja det var så 183 kroner. Mit afdrag falder med 183 plus, falder 65 kroner mere. Det ved jeg ikke. 180 plus 65, det ved jeg hvad det er, det er 240. Jeg vil miste ca. 250 kroner mere om måneden, så det vil jeg altså ikke gøre. Jeg kunne godt købe den her. Jeg gider ikke at kigge på det der Lenovo. Jeg gider ikke at købe dem. Så jeg må lige tage Lenovo frem hver gang, ikke, fordi jeg har ikke noget imod det mærke. Jeg gider bare ikke at have nogen der. De har så mange af Lenovo, de spammer simpelthen med deres PC-modeller. Nej, jeg ved, Lenovo bruger sådan nogle billigere hardware-del. Det er derfor, de kan være billigere, helt uanset hvor mange der er. Du ser, Lenovo har 36. De har 36 forskellige computer der. Og så kan vi også tage, jeg gider heller ikke AMD. CPU, jeg kender ikke så meget til AMD, så vi tager i5. Og i7. Jeg kan selvfølgelig også putte i3, men nu laver det ikke rigtig nogen, laver ikke nogen rigtig bærbare med i3, det har jeg så glemt at putte på.
Så der skal i hvert fald ikke have nogen gamerbærbare med 9-3 på. Så I er 9, det er så bare det allerdyre, så nu bare tage den på for sjov skyld. Det er sådan det der. Men nu er det så gaming PC, det er så... Jamen jeg har simpelthen kommet til at vælge det hele, det er både stationære og alt muligt. Det er også fint nok. Det var ikke klar, man kunne, så... Så det var da nemmere at se på den måde der. Men du kan se, man kan få sådan en den billigste gamer laptop. Det er den der i5 11. generation til 4000. Jeg har faktisk penge til det på min kassekredit nu der. Men så mister jeg jo så næsten 250 kr. Om måneden, jeg har ekstra. Så det vil jeg altså ikke gøre nu, at vi har alt det der inflation og krig og prisstigninger og alt det der energikris. Så det kunne være rigtig godt, jeg kunne få et par 100 mere om måneden de næste par måneder der. Jeg har ikke pengene til den der, jeg kunne selvfølgelig også købe sådan en der, men jeg synes jeg kan ikke gøre det nu, fordi det er jo så, jeg har jo ikke pengene kontant, jeg har dem kun på min kassekredit. Og men den der, det er en i5 12. generation med et GTX 1650 8 GB RAM, og man kan jo opgradere den selv senere, man kan jo selv putte 16 GB RAM i. Det er så nok lidt sværere at opgradere den der SSD-disk, fordi så skal der jo skulle være et styresystem på. Så hvordan man gør, man putter en ny disk på, men det er nok ikke raketvidenskab, det er nok bare, at man skruer den ind, og så sætter man den til et eller andet sted. Og så finder styresystemet finder selv ud af, at der er kommet en disk på. Der er også denne her, der er ikke noget grafikkort på den. Så du se, den der, den koster 1000 kroner mere, men den eneste forskel, der er en 17-tommer skærm på den der. Men der skal man op 6.500. Man skal op på 6.500. Se, der er også sådan en af HP her, den har så endnu bedre grafikkort på end den der. Så det er 4.800 og så 1.100 kroner mere. Så får man et 30-50 grafikkort plus, man får også dobbelt så stor SSD. Det vil så nok være måske være bedre købt den her, det er i hvert fald mere gamer den her. Så er det så 6.000. Det kan man så også så få i en bærbar, får man så 16 GB RAM, det er sådan en rigtig gamer, bare sådan en 11. generations gamer. Så var der ikke mere for, altså mit faktisk sted, den kostede faktisk, jeg tror den kostede 6.500 den der. Nej, det er stadigvæk med et 1650 kort på. Der var sådan Acer Nitro til 6.500, men den er nok sat op på pris igen. Men det er fordi, vi har inflation og prisstigninger og alt det der, og vi har også det der globale forsyningskædeforstyrrelse, hvor der er chipmangel, der mangler også computerchips. Så priserne de går sådan forkert vej, de så nærmest stiger. Priserne de nærmest stiger, du kan også kunne se hele tiden. Forventet på lager 6. helt til december måned. Det er endda en gammel 11. generation. Så de simpelthen sælger med nu. Det er så et år siden 12. generation er kommet klar. Man skal ikke gå ud og købe. Man skal ikke købe en gammel 11. generation til 7.500, der er kommet over et år siden. Man skal ikke købe det, men det er sådan, det er blevet lidt tosset nu, og der er sådan en gang på lager. Kommer den 1. december. Så det er sådan en gammel 11. generation til 8.000, skal selvfølgelig ikke købe det, du skal ikke købe noget 11. generation, kun købe det, hvis det er billigt. Vi er altså i 12. generation nu, og 13. generation er på vej, du kan simpelthen... Det er 8.000 kroner, gammel 11. generation, og så er det en, der kun er i 9.5. Så det er altså ikke særlig godt køb, men det er sådan, der er der altså nu. Og selv sådan en der til 8.300. Også en gammel i5. 11. kan have kommet over et år siden, og så er der en, der kun 8 GB RAM på, så det er altså en rimelig... Der er så en 12. generation her,
der er sådan i5 12. generation til 8500. Der var også sådan en HP på et tidspunkt. Den er så der nu. Så med det her skal man helt derop til 9. Så der er selv sådan en der til 9000. Altså en gammel i5 11. generation skal selvfølgelig slet ikke købes noget der. Det tror jeg også det er. Det er også sådan en til 9000 kroner. Så man skal så virkelig, man skal helt op på 10.000. Det er også kun i5 den her, man skal helt op på over 10.000. Før man får til det selv, det er 9.500, og det er stadigvæk kun en i5. Men det er så et bedre grafikkort, det er så 3060. Så nu ikke for at lave timevis af video med det der. Så det er også kun en i5. Så man skal jo nærmest helt op på, for ikke noget i7. Under 10.000 med grafikkort og sådan noget, det er også en i11.000. Også en i5 12. generation. Det er den også 11.000, det er også en i5 12. generation. Så der er en i7 bærbar der til 11.777 kroner. Det er så til gengæld en rigtig gamer bærbar. Det er så nok bare en 15-tommer skærm der på den der. Men HP laver også nogle gamer, de HP Omen. Det laver de også, ligesom de der Lenovo Legion laver også gamer. Det ved jeg godt de gør, men jeg har bare ikke lyst til at have en Lenovo. Så der skal vi helt op i 12.500 for at få sådan en i7. i7, og der findes altså også i9. i7 er altså ikke den bedste mere. Jeg skal helt op i selv 12.500, der er altså en i5. Så man skal altså virkelig høje op i pris, og stadigvæk 13.000 her i5 12. generation. Der har vi en den første 13.000. En i7 12. generation. Så det er sådan en rigtig gamer. Gamer laptop, så er vi oppe i 13.000 kroner. Der er så mange penge. Man kan altså få en brugt bil. Jeg kan få en brugt stationcar på 13.000 på blå vis. Jeg kan ligge og køre rundt 20.000 km i Europa. Så det skal man altså lige have kørekort først jo. Så der er vi oppe på 14.000 her. Så altså man skal virkelig højt op, nærmest op på 13, 14, 15.000. Skal jeg helt derop jo. Kommer min McAfee og blander sig op i 15.000. Nej, der har vi sådan en rigtig gamer, Acer Predator i7 12. generation til 16.500. Et 30-4-32 GB. Det er altså det er sådan en man kan have i mange år. Så lad os stoppe det der. Så så kommer jeg så heller ikke til, jeg kommer ikke til at købe en computer for kredit, fordi jeg kan heller ikke sige næste sommer, fordi jeg har stadig kassekredit, der er en mulighed til næste sommer. Jeg tror ikke, jeg kan låne noget som helst hele næste år også. De næste to år, jeg kan slet ikke låne en krone, selvom jeg har betalt nærmest en 500.000 i afdrag, så kan jeg ikke låne noget. Så som sagt, for 1.500 kroner kan jeg få sådan en Acer Inspire i5 7. generation. Så hvis jeg får fat i sådan en der, så skal jeg så bare have en i7 8. generation, eller en i5 8. generation. Jeg kan også bare købe en i5 8. generation tilbud, og sådan et bedre grafikkort. Det kan også godt være, at der sidder et GeForce 1060 med 6 GB i sådan en Acer Inspire. Det går ind på, hvem der har haft den og sådan noget, om de har opgraderet grafikkortet og sådan. Så med mellem 1.500 og 2.000 kroner kan jeg altså få sådan en gammel stationær desktop PC, som jeg kan bygge ud og hurtigere end den der. Så det kan også være, og nu vil jeg også slutte den der. Jeg slutter den her videoserie med, at jeg ikke kan få kredit. Jeg kan ikke få noget kredit. Så nu vil jeg stoppe videoen.